Hej, jeg hedder Lena Bryder, og det er mig, der laver karriererådgivning, og i dag står jeg med tusch i hånden, fordi jeg vil prøve at vise jer et lille tip. Hvordan kan man strukturere sin jobsøgningsuge? Så her på tavlen har jeg lavet en lille uge med 5 dage. Weekenden udlader vi. Men for eksempel kan en god aktivitet mandag, det kan være at finde stillingsopslag. Det er en rigtig god aktivitet, fordi det er nemt, det er til at have med at gøre, og så behøver man ikke starte fra Adam og Eva. Men egentlig, så skulle vi til at kigge på det her skoleskema helt fra den modsatte ende. Vi skulle egentlig hen og kigge på fredag, fordi om fredagen, der skal du gøre noget andet. Der skal du forberede den uge, der kommer. Ved at kigge på ugen, der kommer allerede om fredagen, så har du et bedre udgangspunkt mandag morgen. Så kan du lukke ned til weekenden for at opdatere joblog, hvis du er ledig, eller hvad det nu er, du skal. Og egentlig vil jeg jo sige, at fredag den slutter kl. 12. Du skal have tid til at holde fri, når du er ledig. Nogle gange kan det jo være rart at have en fridag, for eksempel. Og så kan man jo skifte lidt, hvad man vil. For eksempel at skrive ansøgninger kunne være godt på en tirsdag. Så skal de have lov til at ligge lidt og vegetere på din fridag, fordi så skal du rette dem til heroppe om torsdagen. Rette og sende ansøgninger, skriver jeg. Men de fleste, der kender mig, de ved også godt, at det med ansøgninger og CV, det er ikke det hele. Der er mange forskellige jobsøgningsmetoder. Så nogle gange, så er vi nødt til at have et ekstra lag på. Det her, det er den traditionelle jobsøgning. Vi kan også godt have et lag, der hedder at finde virksomheder. Altså, der er ikke et opslået job. Det betyder jo så, at i stedet for at skrive en ansøgning til dem, så skal vi research dem. Vi skal finde ud af, hvem vi skal i kontakt med. Forberede kontakt. Jeg håber, I kan læse mine krav til jer. Og det betyder jo også, at når vi så ikke har et stillingsopslag, så er vi nødt til at have fat i dem. Så der kan det være, at vi bruger noget tid på at tage dialog. Ringe ud. Og så videre. Så det var et bud på, hvordan en jobsøgningsuge kunne se ud, sådan at man ikke laver jobsøgning hele tiden, men så man begrænser sig, og så man ikke skal starte fra Adam og Eva hver eneste mandag morgen. Vi ses.